Steffen Gartmann, i søndags spillede du din kamp nummer 161 for SønderjyskE mod OB, og dermed i top 5 all-time i klubben. Hvad tænker du egentlig omkring det? Nå, men det er da stort. Det er noget, jeg er rigtig stolt af. Det var ikke noget, jeg havde forestillet mig skulle ske, da jeg skrev under med SønderjyskE. Og det er nogle, for mig, store spillere, som er på den liste. Så det gør det bare endnu større, at man er i sådan et selskab. Jeg satser der på, at jeg lige kan nå nogle stykker mere. Som du selv siger, så er det noget tid siden, du fik din debut 4,5 år siden, hvor du blev skiftet ind i en kamp mod AGF. Hvad tænker du sådan indtil videre om din tid her i SønderjyskE? Jamen altså, den har været god. Jeg har været tryg her igennem mange år, og har fået muligheden for langsomt at bygge mit niveau op til det, der er nu. Og har også i starten ageret lidt brændslukker, hvis man kan sige det sådan, og spillet på nogle positioner, som måske ikke passede mig lige så godt, men som passede holdet. Og det er også lidt den type spiller, jeg gerne vil huske som, at jeg var en holdspiller, som kunne bidrage der på holdet, hvor der var brug for ham. Men jeg synes også, jeg kan mærke nu, at jeg har taget nogle ekstra skridt og fået lov at spille en position, som passer mig rigtig godt, og det viser sig også i mit niveau, og det håber jeg også, at folk synes. Du lavede et par perler i SønderjyskE, blandt andet i overlevelseskampen mod Vejle og et saksbræk mod Hobro. Hvad er egentlig et yndlingsmoment? Jeg tror måske, den med Vejle den var lidt ekstra speciel. Både fordi, at kampen selvfølgelig havde en enorm betydning, fordi vi samtidig overlevede på den dag, men også bare fordi, at det er nok ikke et mål, jeg lige kommer til at genskabe igen. Det er med på, det er et sagt, måske heller ikke. Men sådan et langskudsmål, hvor den bare stryger helt op, det er en virkelig, virkelig magisk følelse at have i kroppen. Og når målet så betød så meget, som det gjorde oven i købet, så giver det lige lidt ekstra. Og på fredag kan du så spille din kamp nummer 162 for SønderjyskE mod Nordsjælland. Hvad er egentlig dine forventninger til den uhyre vigtige kamp? Jamen, forventningen er, at vi... Der er ikke nogen tvivl om, at det er to hold, som er lidt i problemer, der møder hinanden. Nu vandt Nordsjælland godt nok her den anden dag, men når vi har kigget lidt på dem og trænet efter, hvordan de spiller, så synes jeg også, at vi har nogle rigtig gode muligheder. Men det kræver, at vi er der, og det kræver, at vi tør gå op og stresse dem og spille med på vores præmisser. Men det er jeg også sikker på, at vi kan.